What's up, guys? Hi, YouTube. Today, I'm here with a video for Dan Edmund. They want Screencast. Det første, man skal gøre, det er, at man går lige ind i Google. Og det næste, man skal gøre, det er, at man går ind på den hjemmeside, der hedder Screencast og Magic. Det hedder Note. Godt. Heroppe, der plejer der at stå noget om, at man skal købe. Det har jeg lavet lige noget senere. Godt. Man trykker start recording. Og her, det her, der plejer der at komme noget, som man lige skal trykke noget til. Og så skulle der gerne komme Java, som man skal... Ja, her kommer. Og man trykker bare run her. Det er meget, ja. Så downloading latest version. Og det er meget hurtigt, hvis man er en computer, jeg ved ikke. Nå. Og så kommer det der, så skal du gerne komme det her. Men nu har jeg lige op til en anden film. Men ellers så starter den sådan her. Og så, det man gør, det er, at man kan bare zoome ud, som man har lyst til. Og sådan noget. Og ja. Så tager man derfor start. 3, 2, 1. Og så er det ellers i gang. Så kan man køre rundt med den, som man nu har lyst til. Og ja. Og man trykker selvfølgelig bare done.